Okay, klar. Guys, besser willkommen zu einem Video Day. Hey, so, springen wir gleich mal zusammen nach oben. Dann fliegen wir außer zwei, oder? Ja, dann liegen wir von mir zu weg. Dann liegen wir von zu weg. Ich bin mal die Noob. Sie ist Kamera, Harry. Da. Ja. Okay. Guys, hi. Ja, streamen die Noob. Ja, ich spiele gleich mal zusammen nach oben. Dann mach ich das Skill Defects und Singers. Dann ja. Noah, sag einfach, sagst du, good day. Good day. Noah, ich will mal aus, dass du als ihr beides Video in der Beschreibung zu Link kommt, ich mach mir was. Ich hab das gehört, ich bin mir das Video zu Link. Wenn der Kamer mit ist, oh shit. Ich kann weg. Mann. Noah, bringst du da einfach ein paar mal. Was? Wo? Nee. Ich hab gehört, mich. Nein, ich bin... Wo ist der oder was? Ja, früher, Beimer. Ja. Ich krieg's eh da. Ja. Ach, der. Komm, nein, ich bin Treiber. Okay. Ja, kenn ich. Weil hin. Off the paint. Ja, ja. Ja, das ist gut, oder? Ja. Okay, okay, oder? Okay! Jetzt Digga, ey! Jetzt kann ich auch die Cover zu erfinden, dann skin day rum. Nur eine Baugrunde der Ohr, der mag Gott, da messt sich gerne aus der. Feder da ohne! Hey, was ist der? Gewehr, dieses Gewehr her. Oh, okay, er ist auf Jan am Lee. Ja, auf jeden Fall. Nein, man Gott sei Dank, man muss gebraucht Treib hinnennen. Der Minimum ist direkt hinnennen, oder? Ah, nein! Nein! Dann traf das Krieg jetzt so! Alter, wenn die jetzt nicht. Komm, verlöp mal, komm her, der Gleich kommt her. Alter, wegen betreibt ihr. Oh shit. Und der du? Ja, sind da ist quasi zum Ende. Sind da nur wieder gegangen. Nur no, die kommen zu mir, Holly. Sind da, wer ist der? Der hat zwei, der trägt der Fax. Jo, ja, wir gehen mit drei Wochen. Was kurz im Fahrrad? Nein, ich mit drei Worten. Okay. Komm her ab. Okay, film nur das, weil ich nicht lang. Ich weiß lang zu. Was ich lang zu, ja, film. Leg auf Filme. Was? Auf Filme verdenken? Nein, ich finde Film nur so ein Max, der ist viel noch. Ich finde mehr aus. Film Max und. Aber 7 Minuten, der bist du langsam Filme durch. Ich kann jetzt 7 Minuten oder was? 7 Minuten. So. Ich bin mir da.
Kan vi vel gøre? Cool, man. Det er cool. Sådan der. Nå, man skal holde den inden. Guys, lige nu så sker der en masse ting ud i verden, der er han troede det var krig. Ah, der er mange døde krop her. Jeg vil lige advare om, der er blod i det her spil måske. Der kan være blod, men det så vi guys, det men hvis jeg gerne har gavespot i går. Det kan være, at jeg skal sætte en aldersgrænse på den her video. Ja. Yeah. Hvis I Åh nej, der er nogen, der over det. Nej, når jeg har spillet blod også, som for eksempel Left 4 Dead 2, så det er fint nok for dem at se det, tænker jeg. Jeg tror det her det er lidt mere blod end TF2. Nej, jeg mener Left 4 Dead 2, det er sådan en zombiespil, der er også meget blod i nemlig. Ja, okay. Så det er fint nok, nu er det fint nok. Hvis I har gavespot, så husk at skrive ned i beskrivelsen, eller nede i kommentaren, om I har sådan et, om I har spillet. Jeg vil gerne vide det nemlig, det skal blive venner på Steam, hvis I har lyst til det, jeg er ligeglad. Jeg kan bare skrive ned i kommentaren, om I har gavespot eller ej. Bare så jeg vil gerne vide det nemlig, om I har spillet eller ej. Fordi det er ret fedt spil. Hvis I bliver ja, vi har selvfølgelig ikke nok subscribers til det. Jeg skulle til at sige, hvis I bliver medlem, så kan vi spille mere, men Nej, ikke, der er noget tid, så hvis I gerne vil gøre mig og gøre os glade, husk at subscribe. Hvor fanden der? Subscribe, hvis jeg skal skyde roen. Ja, subscribe. Okay, jeg kan lade være klar. I er mega awesome. Au. jeg vil gerne skyde dig også. Okay, kan du ikke skyde mig? Hey! Okay, pistolkamp. Hvad er for en pistol? Den her, eller hvad? Jeg bruger Voldron. Hallo, man. Okay, skal... Oh my god! Okay, brug den der gun. Det, nej, det var en pistol. Det er krig nu, mand. Nej, det gik ramme. Ha! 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 Yes, det bliver kødt. Nå, Nora, jeg tænker, skal vi ikke prøve at lave nogle zombier, så skal vi prøve at dræbe dem alle sammen med våben. Jeg tror, det er zombierne. Hvad? Jo, det kan vi vel godt. Så jeg kan godt love, kom lige over. Jeg kan lige tjekke, om den faktisk optager. Okay, godt, det gør den. Okay, nu bare lige kom herover. Jeg vil gerne lige sige noget til dig over det. Vi skal ikke dræbe hinanden, vi skal dræbe zombierne, okay? Det er vores mål i dag, okay? Vi kan lave en kampvideo næste gang. Vi skal lave en kampvideo, hvor vi kæmper mod hinanden med alle mulige mods eller andet mærke, ikke? Tænker jeg. Så skal vi gøre med det, guys. Husk at like det der, ikke? Jeg skal se, hvor lang tid. 8 minutter, hvor lang tid var din egentlig alt? Hvor lang tid har du optaget? Jeg har optaget i også cirka 8 minutter. Skal sige cirka 10 minutter, så står vi, okay? Jo, sure. Nej, jeg kan ikke løfte dig. Okay, skal jeg bare spamme zombier nu? Ja, og så skal vi tage våben frem, så sætter vi kameraet herovre afsted. Okay. Det var bare lidt moment. Hvilke zombier? Bare de her? Ja, bare tag alle mulige zombier, du kan. Der er også... Der er det der... Bare den originale zombier, bare den originale zombie. Okay, der er sådan der fast zombie. Prøv at tage den her. Jeg fandt ikke kamera over det. Sådan der. Så er det ikke noget kamera. Nu kan vi finde op. Bare tage alle våben, så bare dræbe alle zombier, du ikke kan. Der er en der. Jeg kan jo... Prøv at se, jeg kan bare skrive randomly. Så rammer jeg i. Undskyld, zombier. Hvad med shotgun? Nej, du dør ikke. Dø! Det er fordi, jeg mangler med den. Den er også god. Pas med granaterum! Undskyld, Max. Der er hvad? Oh my!
Og var det alle? Ja. Det var det. Vi klarer det. Okay, må jeg spawne endnu flere nu? Ja, sure. Okay, jeg spawner dem herover. Det er fint mig. Så du kan få en lille chance. Åh, oh, no. Vidste vi ikke. Lang tid har vi optaget, lang tid har vi optaget. 10 minutter. What? Mine er allerede gået 10 minutter på. Er den? Ja, jeg tror stadig, du må godt finde videre ind. Se, hvor lang tid. Prøv at se, hvor lang tid dine er. Ja, jeg tjekker lige om lidt. Okay, jeg er klar til at stoppe min video, klar. Så vi skal lige herovre i hovedet. Ja. Husk at like, subscribe til part 1. Ja, prøv lige at komme herovre, så vi skal herovre fremme. Kan jeg lige, kan jeg sige det imens? Okay, det kan være, at vi så lige skal gå op på en bygning. Okay, bygning, god idé. Den der ting, ja, ikke? Hvor bliver du af? Her, i luft. Kan du se mig? Der. Så den der bygning her. Den er fin. Var klar. Sådan der. Okay, du står her. Jeg står herovre, okay? Okay, klar. Okay, guys, tak fordi I så med. Husk at like og skrive og subscribe og hvad ned, den kalder det der den der lille klokke sådan der. Husk at trykke på den også, så I får viden. Notifikationsklokken. Ja, præcis. Så I ved, hvornår jeg laver en ny video. Det vil I kunne blive bag, selvfølgelig. Og husk at skrive en kommentar om jeg har gavespot, og hvad næste idé er til hvad for en spil vi spiller eller andet, ikke? Når er der noget, du gerne vil sige indtil sidst? Hej hej! Husk at tjekke hans kanal. Vi ses næste gang. Hej hej. Hej.